Hej med jer, jeg hedder Rikke, og i dag der skal vi lege lidt med Word. Vi starter med at gå ind i Word, som ligger her på forsiden. Det kan godt være, der kommer en boks frem på jeres skærm, hvor I skal skrive en kode. Det er nok jeres Unilogin, men ellers så er jeg sikker på, at jeres lærer har helt styr på, hvad I skal der. Men ellers så går vi ind i ny og tom dokument. Og så skulle vi ellers være klar til at gå i gang. Det første vi kan gøre, det er at ændre skrifttypen. Det gør vi her. Og der er rigtig mange flotte. Det er en god idé at vælge en, som er nem at læse. Så jeg tager den her. Og det ser sådan her ud. Godt. Det næste vi kan gøre, det er at lave skriftstørrelsen om. Det gør du her ved tallet. Minus for mindre og plus for større. Eller scroll op og ned. Så 14. Den er nem at læse. Sådan. Noget andet du kan gøre, det er at ændre farven. Det gør du ved at trykke på A'et heroppe. Så vælger du ellers en skriftfarve. Det er en god idé at vælge en, som kan ses på en hvid baggrund. Så jeg tager en lilla. Og det ser sådan her ud. For at slå farven fra igen, så trykker du på A'et og tager en sort farve. Noget andet du kan gøre, det er at skrive med fed. Det gør du ved at trykke på F'et. Og det ser sådan her ud. Sådan. Og det slår du fra igen ved at trykke på F'et. Godt. Det sidste jeg vil vise, det er, hvordan du skriver i punktform. Så hvis vi lige går et par linjer ned ved at trykke på retur. Sådan. Så trykker du på knappen med prikkerne og stregerne på. Det er den her. Så vælger du et tegn. Det kunne være den her. Og så skriver du ellers i punktform. Og retur. Og retur. Sådan skriver du simpelthen i punktform. Nu er vi færdige med det. Og så vil vi gerne gemme dokumentet. Det gør du ved at gå op i venstre hjørne og trykke på papiret med de 3 prikker på. Og navn. Og så kalder vi lige dokumentet noget. Den kan hedde Word opgave. Og så jeres navn. Den skal gemmes under OneDrive. Dokumenter. Og gem op i højre hjørne. Så skulle dokumentet være gemt. Vi prøver lige at gå tilbage. Og gå ud af Word. Så vil vi finde dokumentet igen. Det gør vi ved at gå ind i Word. Den ligger selvfølgelig her under seneste. Men ellers så gå ind i åben. Men under jeres OneDrive. Dokumenter. Og så ligger den heroppe i højre hjørne. Så nemt var det simpelthen. Jeg håber I kunne bruge det. Hej hej.